I Human Innovation tror vi på, at alle har talent for et eller andet. Så brug jeres hoved. Udover naturens kræfter, og den var vi jo så udsat for i dag, kan vi sige, fordi det er det værd. Hvad er så den allermest farlige, destruktive, skabende kraft, der findes i verden? Og altså fysikken og kemien, det har vi ligesom dækket ind under naturens kræfter. Er der nogen, der har et bud? Ja? Hjernen. Det er min datter. Så hun ved det, naturligvis. I den her kasse, der har jeg simpelthen noget, og det er hjernen. Og jeg påstår, at det er den allermest farlige kraft, der findes ud over naturens kræfter, men også den allermest skabende, positive, mest fantastiske kraft, der findes. Og så vil jeg egentlig godt lige have lov til at spørge jer, er der nogen af jer herinde, der ikke har en hjerne? Ja, man kan nogle gange sådan tvivle lidt, men jeg vil sige, I ser ret levende ud alle sammen, så derfor har I selvfølgelig en hjerne. Jeg er så også meget ked af at sige til jer, at fra nu af, ikke også? Hvis I i hvert fald lytter efter, så er det jeres ansvar, ikke lærernes. Det er jeres ansvar at begynde at tænke, jamen, hvad vil jeg egentlig bruge min hjerne til? Fordi, hvordan bliver en krig skabt? Jeg påstår, ja. 2 hjerner, ja. 2 hjerner, 2 mennesker, der taler sammen. Eller bare et menneske, der begynder at udbrede sine idéer. Og så er der nemlig en anden hjerne, der samler den idé op, og begynder ligesom at gøre den til noget mere. Hvordan bliver fred så skabt? Ja? Ja. Igen et menneske, der ligesom får en idé om, kunne vi ikke gøre det anderledes, eller jeg tror på det her, nu begynder jeg at tale med de andre, eller jeg begynder bare at udbrede mit budskab, og det kan man jo faktisk gøre i dag på Facebook og Twitter og alt muligt. Alle kan udbrede det, de tror på godt og ondt, men vi kan jo vælge, hvad det er, det skal være, og hvordan vi skal påvirke ved at bruge den her. Det gælder også i jeres klasser. Hvordan vil I gerne have, det skal være inde i klassen? Men det skal lærerne da ligesom holde styr på. Skal de nu også det? Nej. I kan jo selv ligesom sige, men hvordan kunne jeg godt tænke på, at min klasse den skal være? Det kommer vi så tilbage til. Grunden til, at jeg virkelig er så ekstremt optaget af den her, og jeg er ude at holde nogle foredrag for nogle af verdens største virksomheder. I det sidste år, der har jeg været ved General Electric. Det er verdens største virksomhed. Når jeg går ind og forbereder mig, og så prøver at forholde mig til verdens største virksomhed, jeg kan slet ikke forstå, hvordan kan man nogensinde styre verdens største virksomheder med 1 million mennesker, der er ansat rundt omkring. Jeg fatter det simpelthen ikke. Men det er nogle af dem, jeg arbejder med, og det er fuldstændig de samme grundingredienser, jeg taler med dem om, nemlig at det enkelte menneske har en hjerne, og hvordan kan vi bruge den til faktisk at påvirke vores eget liv, og dermed også andres liv, på nogle måder, som vi synes er noget, der er værd at byde ind med. Jeg var på en ekspedition i Pakistan i 1995, og det var jeg sammen med en af mine gode bjergbestigervenner, Scott Fisher. Og efter vi havde været sammen en måned derude i døgndrift, det er man, når man er på sådan en trekning og bjergbestigertur, så sover man jo i teltet, og man bliver ikke vasket, og man er sammen hele tiden. Og jeg ved ikke, hvordan I har det i jeres klasse. Jeg er helt sikker på, at I ved udmærket godt, hvem der er nogle gode kammerater, og hvem I nogle gange simpelthen tvivler lidt på. Fordi den måde, vi opfører os på, ikke så meget det, vi siger, men den måde, vi opfører os på, det er jo det, andre mennesker på en eller anden måde også tager til sig. Og så vælger vi ud fra der, hvad vi gerne vil være sammen med, og hvem vi måske nogle gange er lidt luren ved, eller hvad det nu er for nogle ting. Men det er meget den, vi er som person, som vi jo går ind i verden med. Efter jeg så har været sammen med Scott i en hel måned herude, der spørger han mig så, kunne du tænke dig at bestige Mount Everest med mig i foråret 96? Ja! Siger jeg så. Og så bliver jeg, undskyld jeg bander, lærer lukke ørerne, skide bange. Fordi jeg var herude, og der nåede jeg op på 7.300 meter. Og er der nogen af jer, der ved, hvor høj Mount Everest er? Ja. Det er meget tæt på 9 km. Er der nogen, der kan komme nærmere, og det er fuldstændig, det er ja. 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 Det snakker vi, ja. 8.848, det var det lige præcis, da jeg var derude i 1996. Senere så er teknologien blevet bedre, og man mener, at det nok er 8.850. Så
hvordan man så helt måler det, det ved jeg ikke, fordi hvor starter det? Ikke? Hvor er jordens helt flade, hvor man starter med at måle fra. Men det er jo sådan noget, I kan bruge naturteknik til at finde ud af, for eksempel. Ikke? Hvordan måler man egentlig højden på et bjerg? Fordi vi starter nemlig i 5,3 km højde, så det er jo ikke noget, vi måler fra basislejen op til toppen. Så bliver det jo lidt for lavt. Men i hvert fald fra 7,3 km højde og så til 8.848, der er cirka 1,5 kilometer. Og det var det, der gjorde mig bange. Fordi med at jeg siger ja, så siger jeg jo ja til et ønske, en drøm, en storhedsfantasi, jeg har om, hvad jeg gerne vil ud i fremtiden. Samtidig med, at jeg har ikke det, der skal til lige nu. Og det gør mig bange. Forskellen på det, jeg drømmer om, jeg kan blive til, og så der, hvor jeg udmærket godt ved, jeg er nu, det kan godt gøre os rigtig, rigtig bange. Er der nogen af jer, der sådan er begyndt en gang med at blive sådan lidt forvirret, når nu I får at vide en gang med, hvad vil du være, når du på et eller andet tidspunkt skal være rigtig voksen? Er der nogen af jer, der begynder at blive lidt forvirret over det en gang med? Ja. Det skal nok komme. Det skal nok. Men den der, når vi kigger lidt ind i fremtiden, kan vi godt nogle gange blive bange, fordi vi synes ikke, vi har det, der skal til lige nu. Og ved I hvad? Det har vi heller ikke. Men det kan vi få ved at bruge den her. Og jeg har opskriften på det. Da jeg siger ja til at ville bestige Mount Everest, der har jeg virkelig ikke det, der skulle til. Og det var juli måned 1995, og i april måned, mindre end et år efter, der skulle jeg være klar til at kunne gå i gang med at bestige verdens højeste bjerg. Ja? Det er også ligesom, altså hvis man skal vælge linje 7. internationalt, så skal man jo kunne engelsk, før man vil. Men hvis man vil vælge den linje, så skal man jo lære engelsk. Det kan man også blive bange, hvis man ikke kan så meget. Hvis du tvivler på, om du kan det godt nok, er det det? Ja. Ved du hvad? Det er jeg helt sikker på, at du kan. Fordi fordelen ved at gå i skole, ikke også? Det er, at alle de voksne, der har tilrettelagt uddannelsen, de ved jo godt, hvor meget engelsk I kan. Og det vil sige, når I kommer på international, så kommer I også til at lære meget af det. I skal ikke kunne det på forhånd. Men det er en helt almindelig frygt, som de allerfleste mennesker har. Jeg har engang været op og undervise op på Aarhus Universitet. Dem, der har læst økonomi i 3 år, så kommer jeg ind, når de skal have et fag, der hedder motivation. Det der med, hvad skal der til for, at man egentlig kan sætte sig selv i gang i de retninger, man drømmer om noget. Og hvordan kan lærerne motivere jer til at gøre de ting, de gerne vil have. Så det er jo tovejs, dels noget, der kommer indenfra, men også noget, som andre mennesker kan påvirke os med udefra. Der har jeg så engang med spurgt de der unge mennesker, hvor man kan sige, at de er jo så dygtige, de er allerede kommet på universitetet. De har også gået 3 år på universitetet. Og der spørger jeg nogle gange dem, hvor mange af dem, der virkelig er bange. Og dem, der indrømmer, det er faktisk en tredjedel, der er bange. For de tvivler på sig selv, selvom hvis du sikkert kigger på dem udefra, tænker de har ingen grund til at tvivle på sig selv, de er allerede nået så langt. Så det er noget meget menneskeligt. Så hvis I er bange for ikke at kunne klare det, der ligger fremme, så bare kom hen og snak med mig. Og det er også det, I kan bruge jeres hjerne til, at hjælpe jer over noget af den frygt, så I ikke lader være med at gøre noget, før I har prøvet det. Kast jer ud i det. Jeg blev jo med, da jeg sagde ja til at gerne ville bestige Mount Everest, der blev jeg jo ligesom opmærksom på, shit, jeg går åbenbart og drømmer om at blive en af de her store bjergbestigere. Men indtil nu har jeg jo simpelthen ikke turet. Og jeg har godt nok prøvet i mange år. Jeg havde klatret i 10 år, dengang jeg fik det tilbud om at bestige Mount Everest. Men jeg fandt ud af, det vil jeg altså åbenbart sindssygt gerne. Det har været noget af det bedste, der er sket i mit liv, fordi det at finde ud af, hvad man drømmer om, og finde ud af, hvad man gerne vil, selvom det ligger lidt ude i fremtiden, og selvom man måske lige skal lære noget mere, inden man kan det. Så det at finde en retning og noget, der giver en mening i livet, det er noget af det allermest værdifulde. Det jeg gjorde, det var det store bjerg i baggrunden med skyen, det var Mount Everest. Så jeg begyndte simpelthen hele tiden at tænke på det, jeg gerne ville. Jamen, jeg vil til toppen af Mount Everest, og jeg vil gerne sikkert ned igen. For jeg vidste godt, at de fleste bjergbestigere, de dør faktisk på vej ned fra sådan en bjergbestigning. Og det havde jeg jo ikke lyst til. Så jeg håbede, at jeg simpelthen kunne programmere min hjerne, sådan at jeg først havde nået det, jeg havde sat mig for, når jeg var nede i basislejen igen.
Jeg gjorde simpelthen mig selv til en menneskelig forsøgskanin. Jeg vidste ikke dengang, om det kunne lade sig gøre, og på en eller anden måde få min hjerne til at hjælpe mig. Og det er derfor, jeg har brugt det her i 20 år nu, med simpelthen at finde ud af, hvad er det, jeg gerne vil. Fordi så begynder hjernen simpelthen automatisk at danne en hel masse nye forbindelser, og begynde at skabe mig i den retning, inden jeg egentlig er gået i gang med opgaven. Så det er jo et fantastisk redskab at begynde at sige, hey, hvad vil jeg bruge min hjerne til? Jeg vil gerne den vej, så bliver vi med at tænke i den retning. Og så begynder der, ligesom på en eller anden måde, I begynder at opføre jer på nogle nye måder. I begynder måske at få lidt mere mod, fordi jamen, det er jo der, jeg gerne vil hen, så må jeg jo bare gå den her vej. Så det er utrolig vigtigt at få en eller anden form for fornemmelse af, hvad kunne jeg godt tænke mig? Så I får lige sådan et halvt minut til sådan at lege lidt sindssygt. I skal slet ikke tænke fornuft, I skal bare tænke fuldstændig sindssygt. Jeg kunne godt tænke mig at være den første mand eller kvinde på Mars. Jeg kunne godt prøve at lege lidt med det mentalt, det der med. Nu så jeg lige her inden over lærergangen, at vejen til fremtiden, det er, det er kreativitet. Ja. Og det er jo lige præcis at sætte hjernen fri, og skabe sig åndssvagt oven i hovedet, og skabe en hel masse sindssyge tanker og idéer. Det kan kreativitet være, fordi så får vi skabt muligheder for at bestige Mount Everest, eller en hel masse andre ting. Så I får lige 30 sekunder, hvor jeg holder min bøtte. I want will be with you in climbing. Hi, Elliot. Every time